Nikki! Hvad spiser du? Fiskeæbler. Smager godt. Nikki var en lille smule sulten, ikke? Ja. Du var a little bit hungry. Ja. Ja. Det er derfor, du spiste maling. Paint. Hvad prøver du? I'm trying to put it on. Ja. Nikki prøver at lære at fix things. Du prøver, ja, Nikki? She's at that milestone where she's trying to put covers on things. Og hun er dygtig til det. Nej, ikke spis den. Nej, Nikki. Nej. Mor siger nej. Så må du ikke. Ja, du må ikke, Nikki. Ja. Så prøver du igen. Nej, mor siger nej. Du må ikke spise det. Nej, siger mor. Nej. Nej, det er ikke til spis, Nikki. Mor siger nej. Okay? Så må du også lytte til mor, okay? Ja, nu får du det igen. Ja. Nej, mor siger nej. Men, ja, men mor siger nej. Du må ikke spise. Nej, mor siger nej. Bare put dem her, den her, okay? Nej, mor siger nej. Ja. Godt, Nikki. Nej, mor siger nej. Og du må ikke spise den. Det er ikke til spis. Nej. Tak, Nikki. Ja, tak. Good girl. Dejlig pige. Du lytter til mor. Ja, den er til. Den her. It's to close this one. It's not for eating. Yeah. Dygtig pige. Ja. Og den til spis. Den til spis. Okay. Yeah. Yeah, and that is to close. That is to spis. Yeah. Ja, dygtig pige. Dejlig pige. Du lærer højt. Nej, du må ikke spise. Nej, mor siger nej. Mor siger nej. Nej, skat. Ja. Jamen, du må ikke spise. Ja, det er til den her. Kun til det her, okay? Må ikke spise. Nej. Mor siger igen, nej. Ja. Nej, mor siger igen, nej. Nej. Ja, good girl. Dygtig pige, ja. Nej, ikke spise. Nej, det er ikke det spise. Nej. Mor siger nej igen. Ja, skat. Skat. Nej. Nikki er sur. Men Nikki må ikke spise den. Det er farligt.
Det er færdigt, Nikki. Der er ikke mere. Nikki. Kat. Er du mæt, Nikki? Ja. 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 Hvad siger du? Skal vi gå i bad? Skal vi gå i bad nu? Kan du skubbe til mig? Skubbe til mig? Kan du skubbe til mor? Ja. Skubbe til mor. Wow. Yet. That. That. Hi. That's more again. I said that you need it again.